Kan du sige godmorgen? Godmorgen! Godmorgen! Er du med hen og lave kaffe? Ja! Så tænder vi lige lyset. Det er sådan. Det er nu ikke. Vil du have morgenmad, skat? Ja. Kom her, så sæt dig. Hej, hej, Sara. Siger du hej, hej til dinosaurerne? Godmorgen. Jeg ved overhovedet ikke, hvordan lyden er herude på vores brødværelse. Jeg føler, det sådan runger lidt, men ja, det er lidt tid siden sidst, kan man vel godt sige. Og jeg har boet på Mørkhård siden. Vi flyttede i hus. Hus siden. Jeg er blevet gravid siden sidst. Så der er sket mange ting, kan man vel godt sige. Og ja, jeg følte, det var tid. Og jeg ved ikke, jeg bliver nok lukket vinduet ind. Ja. Ja, jeg føler, jeg har 117 ting at fortælle. Jeg tænker, vi bare kan tage det sådan lidt, som det kommer. Men ja. Spændende, om der overhovedet er nogen, der gider at se med nu, men jeg føler bare, at det er et tidspunkt i mit liv, hvor der sådan sker ret mange spændende ting. Der er kun under 3 uger til, at jeg skal føde nu. Og det ved jeg, fordi jeg skal have planlagt kejsersnit, så det kan man sige. Hvad mindre jeg ligesom selv går i gang før, så ved jeg i hvert fald, at det bliver 13. december. Så det er jo meget spændende. Derudover så er vi også flyttet i hus. Grunden til, at jeg fik lyst til at filme igen, det var faktisk, fordi jeg sad og så nogle af mine gamle videoer sammen med Theo, og han synes bare, at det var mega sjovt. Altså han er sådan begyndt, når han gerne vil se mine videoer, så er han sådan, mor, og peger på fjernsynet, og så ved jeg, at det er, fordi han gerne vil se hjemmevideo, eller det er jo en slags hjemmevideo for os. Så det synes han er virkelig, virkelig hyggeligt, og jeg tænker bare, at nu er der næsten et år, hvor jeg nærmest ikke har filmet ham, og det er et år, hvor der faktisk er sket mange sjove ting. Ja, jeg blev bare sådan lidt ærgerlig over, at jeg ikke sådan har lige så meget video sådan fra det seneste år. Og jeg ønsker også at have de minder sådan med vores baby, der kommer nu her om lidt. Så ja, jeg synes, det er et godt tidspunkt at starte op igen. Men igen, vi kan sagtens have alt muligt graviditet, fødsel, hussnak. Jeg bliver ved med at dunke ind i den der. Men jeg vil egentlig bare lige, at vi er oppe på badeværelset, fordi jeg lige skal til at vaske mit ansigt. Jeg bestiller sådan nogle tanning drops, som jeg glæder mig virkelig meget til at prøve, for lige bare at se, om jeg kan få sådan lidt farve i mit ansigt. Men jeg tænker, altså ikke at jeg sådan overhovedet skal sådan have make-up på, fordi at, som sagt, skal jeg bare være sammen med min familie og hygge. Men fordi jeg lige har hentet en pakke fra Sephora med nogle ting, som jeg har bestilt her til Black Friday, som jeg bare gerne vil have i sygt lang tid. Jeg tænker bare lige, at vi laver en lidt let lille sådan make-up. Men det tror jeg, vi gør nedenunder, fordi jeg magter ikke at stå der mere. Prøv lige at tjekke en belysning herinde i stuen. Ikke tage af de hæslige gardiner. Vi skal have nye gardiner her om nogle dage. Nu åbner jeg lige kassen, og så kan I stå på den ende. Ej, men skal I lige se. Jeg har købt for det første denne her. Anastasia Brow Freeze. Så den er jeg spændt på at prøve. Og jeg har glædet mig så meget til den her. Jeg har virkelig brug for en god concealer. Og jeg har købt den her Hourglass, som jeg har set overalt på TikTok. Ja, den glæder jeg mig virkelig til at prøve. Og jeg aner ikke, om jeg har bestilt den rigtige farve, så det er faktisk sådan lidt kritisk, hvis det er. Og så også med Hourglass, der har jeg bestilt den her pencil makeup brush, som Hailey Bieber også bruger. Så den må være god, skulle man tro. Den er den her. Og så har jeg bestilt den her powder, sådan setting powder fra Givenchy. Den hedder Prisme Libre.
Den skulle også være sindssygt god. Men jeg kan faktisk også lige se, at kameraet skal være til ladning, eller der er ikke mere strøm på. Så jeg tænker faktisk lige, at jeg sætter til ladning, hvis jeg lige tager lidt makeup på. Og så vender jeg lige tilbage, når min mor og min søster de er kommet, og der sker noget andet spændende. Så kan I også lige se, hvordan det ser ud med det her, de her nye produkter, jeg har brugt. Okay, jeg vil faktisk bare lige hurtigt vise jer makeup looket her. Jeg har faktisk ikke noget mascara på, men det tror jeg heller ikke, jeg gider, faktisk. Okay, nu ved jeg ikke lige, lyset det driller lidt. Men i hvert fald, jeg tror lige, at vi får dækket bord, fordi de kommer med morgenmad lige om lidt. Så, men de er forsinket, og det var faktisk fint, fordi at, så havde jeg lige god tid til at gøre mig færdig. Åh, gud, så kan jeg det. Nå, vi fik spist morgenmad, og nu der var vi lige ud efter noget til de der juledekorationer. Så jeg tænker bare, at vi suser i Billig Blomst nu. Så ja, vi har faktisk lidt travlt, så lad os bare lige komme afsted. Ja. Jeg går bare frit hørt på alle hylder. Jo. Skalere til. Hvor meget skal vi have, hvis vi skal have? Ja, til. Skal vi have mos? Ja. Ude mos. Et styk. 100 kroner. Hvad? Er det, nej, det er en stor kasse. Ja, ja. Det skal I sgu da ikke have. Hvad med sådan en lille en? Hvad koster den? Den er sådan, den, sådan en mere nok til. Skal du have lavet den der? Jamen, jeg ved ikke lige helt. Skal du da i hvert fald have mindre? Jeg ved ikke helt. Okay, er det hårdt? Ja. Nå, hvad hedder det? Vi fik lavet juledekorationer. Og klokken er også blevet sådan 2 nu, faktisk. Og jeg er træt. Jeg må ærligt sige, at det er min mobil, at jeg er lidt i tvivl, om jeg bagte at tage med til sådan Black Friday pis. Men det er også mest fordi, for det værste kan jeg bedre lide at shoppe online, og for det andet kan jeg slet ikke lide så store crowds af mennesker. Og specielt ikke med en 2-årig. Så ja, jeg ved ikke, jeg tror måske bare, at jeg lærer Mikkel tage afsted med hans mor og Theo, og at jeg så bliver hjemme og hygger og har en stille og rolig eftermiddag aften selv. Men ja, jeg ser lige, jeg tror det tager en time på året, og så ja, så må jeg lade det være lidt op til, hvor død jeg er, eller hvor i live jeg er, når jeg lige har fået en lur. Jeg skulle også have pyntet op i hytten. Det er ikke meget, men ja, jeg synes stadig, at det lige gjorde lidt. Men klokken er faktisk også blevet... Jeg ved faktisk ikke, hvad klokken er. Den er måske 5 eller sådan noget, tror jeg. Lidt mere. Og jeg spiser jo tidligt altid. Både på grund af TV, men også fordi, at som pregnant wise, så bliver jeg bare hurtigt sulten. Og de spiser i Aarhus i dag, så... Jeg har lige noget sådan rester af noget karrysuppe her, jeg tænker at lave. Men nej, det er den der Karolines Køkken pikant karrysuppe. Virkelig god. Og så med kylling, og så er der også porre i. Så det tænker jeg, vi går med. Og så i mikroen. Og jeg tager lige en stol, fordi det er bedre. Ej, jeg synes faktisk, det var virkelig hyggeligt at vlogge i dag. Men der er sket mange hyggelige ting i dag. Det er selvfølgelig ikke så meget, at Mikkel og Theo kommer med, men det er også fordi, at Mikkel faktisk har fået nyt arbejde, så han arbejder i Aarhus nu. Det har vi slet ikke fået sagt, faktisk. Så det gør også, at han er begyndt at tage tidligere sted end hans, de der, hvad hedder det, butiksåbningstider før. Så det er derfor, han var taget afsted allerede der i morges. Og så er han som regel hjemme omkring ved jeg har lyst til at sige alt mellem 4 og 6, alt efter om det er en tidlig dag eller en sen dag. Men i dag, der tog de jo så direkte til det her Black Friday noget.
Men vi har også hjemme Sisse Olsen-banden i aften. Hvilket fik en skør idé, at det kunne være hyggeligt. Jeg har faktisk ikke set Olsen-banden, siden jeg var lille, tror jeg. Så det tror jeg, vi skal. Jeg overvejer lidt, om jeg skal købe nogle snacks. Det må jeg lige se. Så du simpelthen varmet suppe og med et glas mælk til. Hvem er det? Vil du endda sige hej? Skal du sige hej? Det har du godt sagt. For han kommer ind hjem lidt. Skal du endda sige hej? Kan du sige hej? Hvordan er du går? Kan du sige hej, Nisse? Hov, skat. Gå han ned og ligge. Skulle du ikke hellere give ham en krammer? Tiv. Prøv at give ham en krammer. Smager det godt, Tiv, dog? Hej, Mikael. Hej, Nemsi. Kom, filmer du i dag? Ja. Det har jeg faktisk gjort. Hej. Det er et godt skud. Mm. Skal du også være med? Smil! Kan du sige det? Er Theo en uuar? Nå, Mikkel han er ved at putte Theo nu, og det blev simpelthen ikke nødvendigt at køre efter slik, fordi de havde simpelthen lækre hindbærsnitter med hjem. Så nu har jeg stillet dem klar til når Mikkel han kommer ned fra at have puttet Theo, og så det skal vi bare se Olsen-banden, og så ja, så tænker jeg faktisk ikke, der kommer til at ske sådan mega meget mere, men jeg håber virkelig, at dem, som har givet dig at se den her video, har synes, det har været hyggeligt, at jeg er tilbage på kanalen. Ja, jeg synes i hvert fald, det har været rigtig hyggeligt at sådan filme min dag. Og der kommer til at ske sindssygt mange spændende ting her det næste stykke tid, så jeg håber bare, at I har lyst til at følge med på sidelinjen. Og hvis ikke, så er det også bare helt i orden. Så, men ja, nu vil vi altså bare hygge resten af aftenen, og så ses vi ellers bare i næste video. Hej hej!